Jeg vil vise dig, hvordan du laver en lang strimmel rib ud af en rundskåren rib på stofsaksens ribkantskabelon. Så se med her. Når du skal sætte ribkantskabelonen på din overlokker, putter du elefantsnot på bagsiden. Så vælger du den ønskede bredde af din ribkant og sætter den ud for din kniv. Giver den lidt tryk. Her får jeg ligesom lagt enden ned i hulrummet, så trykfoden ligesom har noget at kan arbejde med. Og så sørger jeg ellers bare for, at kanten flugter med kanten på ribkantskabelonen, og så går det ellers bare derudad med at få klippet en rigtig lang strimmelrib. Og det er sådan her, du laver en lang strimmelrib ud af en rundstrikket rib med stofsaksens ribkantskabelon. Så det er nemt for dig, hvis du syr trusser, halskanter, natdragter osv., hvor du skal bruge en lang strimmelrib. Hop ind på stofsaksen.dk og få din ribkantskabelon og din kantklarholder i dag. Vi ses.